bedre. Jeg tror sgu, han overlevede. Det er spændende. Hårdt med at snakke klar. Her en sang om en mand, der hed Lars. Det ham møder i toget hver dag. Han var temmelig uheldig med livet, som man ellers havde ventet så meget af. Det skulle være så godt, og så er det faktisk. Your song, a melody sent from God. I can't breathe when you're gone. Yes, I'm deeply in love. Be my Valentine's. Every single day of my life, my God is sacrifice. Night, day, night. Today's the day. I know you feel the best side. I'ma make you glad. 'Cause today's the day. I'ma lay it down. I'ma get up so I can get down. And you go in my thunder sound. Junge, bricht deiner Mutter nicht das Herz. Es ist noch nicht zu spät, dich an der Uni einzuschreiben. Du hast dich doch früher so für Tiere interessiert, wäre das nichts für dich? Eine eigene Praxis, Junge. Und wie du wieder aufstehst, lächeln in den Atem und ständig dieser Lärm. Was sollen die Nachbarn sagen? Elektrische Gitarren und immer diese Texte, die will doch keiner hören. Was sollen die Nachbarn sagen? Wie kommst du nach Hause? So viel schlechter Umgang, wir werden dich genervt. Was soll das Finanzamt sagen? Soll das alles enden? Wir machen uns doch Sorgen. Det er en stor chance. Jeg synes, det er sødt af dem. Ja, det kan godt være, at det var dumt af mig. Jeg er nok bare en stor egoist. Det var dumt af mig. Jeg bliver nok nødt til at komme ud til chefen i aften og give ham en undskyldning. Undskyld. Det var dumt. Gudskelov! Godt, du kom til fornuft. Det er det eneste rigtige. Vi ser grænser ind i lyset. Er det ikke dejligt, Thomas? Charles, Larsen, du ser godt til fornuft. Jeg skal have rundt som kunstner. Tak for dig solidt arbejde. Gå til chefen. Kunne du ikke tage en gang med mig og høre lidt efter? Du er totalt frakærende. Du har ikke gæt efter, hvad der blev sagt. I see that you're the one, and I'm positive you agree, because I'll always love you just the way I do. I would put it like Mr. Romeo at the end of the balcony. He said, Juliet, my fiancée, how'd you like to marry me? To be or not to be, that's a question, but not to me, because I know that very soon we'll be a happy family. Alors, qui dit études, dit travail, qui dit taf, dit les thunes, qui dit argent de défense, les petits crédits, des créances, qui dit dot, dit oui, oui, dit aussi dit en mer, qui dit amour de les gosses, dit toujours de divorce, qui
proches de car le problème ne vient pas seul. Qui dit crise de démons, des familles, des témoins. Qui dit fatigue de réveil, en cause de la veille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on danse. Alors on danse. Jeg vil rundt som i trance. Jeg nærmest som om de fandt mig et eller andet sted. Vågnede op til livets realiteter. Skulle de ikke gifte med deres vagtnådenhed? Når jeg er Edith, og snart skal være børn, sig mig gerne, hvad tænker de på? Hvad forventer de egentlig, Larsen? Jeg kan ikke blive ved med at se Larsen. De hører ikke engang efter. Det er sidste chance nu, Larsen. Hører de? Det er sidste chance. Virkelighedsbrev mellem forældre og børn. Det er jo kun en eller anden smart måde at styre vores liv på. Yes, nu sker der endelig noget. Bare den gamle hajer ikke besvimer. Nej, skal det bare ikke det? Hvad gør du nu? Det er utroligt, hvad man skal finde sig i. Altså, Edeby som dine forældre, det har jo også været del af din opvækst. Bla. Nu er det mig, der er diktator her i stuen. Bravo. Jeg ved den gamle Larsen tilbage. Jamen, du søgte så den gamle Larsen på møblerne i spisestuen. Ja, og du opgav alt for let. Du er slet ikke den, du var. Jamen, måske skulle det slet ikke være os to. Opgiver du bare det med os? Sådan uden videre? Men så er der jo slet ikke noget tilbage. Nej, siger jeg. Nej. Så det du siger, det er, vi kunne blive til noget fra du og jeg? Ja, vi kan alting sammen, du og jeg. Jamen, Edith! Vil du opgive alt? Hvad med lejligheden og børnene? Og måske kunne der blive råd til en lille bil? Hey, en lille Volvo. Skal vi gå? Gerne. Ja, sådan skal det være. Det er bare dejligt. Som alle andre fik Larsen eksamen og gik i shine-tøj og følte sig stum. Han tænkte først, nu begynder vi livet, men den skønne dag blev han sat på kontor. Det skulle være så godt, og så er det faktisk fint. Han havde tænkt sig en hus med garage og rigtig have som kammerens egen. Men det blev brugt til tomager med haver og til cykel og en bus, når det var regn. Det skulle være så godt, og så er det faktisk fint. Han havde tænkt sig så langt og så højt, men overalt var der ansvar hans navn. Og sådan går det for alle de låsner, som man aldrig kan få til at vågne op. Det skulle være så godt, og så er det faktisk fint. Pindeschule für die Musiker und Sänger, für die Schauspieler, für die Kostümbildner und Maskenbildner, für die Tänzer und natürlich für die Licht- und Tontechniker, die da ganz oben sitzen. Ohne die alles hier ganz leise und ganz dunkel wäre. Super, der Scoville så godt, og så er det faktisk skidt. Hier nicht bei uns, der er så godt, der er fantastisk. Applaus, vi ses i næste år. Farvel.